Har du prøvet det i banken? Nej, men det er altid. Jeg tror, jeg vil ikke teste noget. Hvorfor har du ikke taget til Colonia og så skyde med en bazooka? En bro? Ja, jeg blev til det, jeg blev tilbudt her. Hvor var det? Han er nødt til at med. Der må det være nogle stykker, man kan gå. Men seriøst, jeg blev tilbudt det er mange år tilbage. Du sagde det ja. Nej, Hvorfor ikke? nej, det er jeg sgu ikke. 7-Eleven, Men det where are you? Oh, McDonald's? No. before here. Ah, okay. Maybe a lunch tonight? Yes. Har du nogensinde været i Kabul? Ja. 2 gange. Phnom Penh og Siem Reap? Begge steder. Der er en masse steder lige midt i mellem. Og dernede fra og så til højre. Fantastisk. Jeg kan godt lide det. Jeg kan godt lide det. Bamboo Mango. Har du prøvet det? Nej, det har jeg ikke. De har sådan 2 tinder her med hjul på, der kører på skinnerne, helt to, og så smider de en bambusmåtte ovenpå, så sidder du der, og så kører de bare ud. Og så finder man så ud af, hvis der kommer nogen mod en. Så er noget lort. Hvem der stopper. Og så den der stopper, stopper de så alle går af. Tager de måtten af, tager de hjulene af, bum, så kører den videre, så samler du hele lortet igen. Jeg tror, det hedder Maltambrang. Så vidt jeg husker, det er langt. Men det er sjovt. Det var meget sjovt. Der er vi til Rammer 4. Ham der står det oppe bagved. Kongen deroppe. Rammer 4. Du kan ikke se det, hvor det er. Men statuen, det er Rammer 4. Lige nu der har vi Rammer 9 som konge. Jeg hørte godt, at I skulle til prinsesse. Ja, hun er meget stærk også. Ja, det kan de godt lide. Skal man overleve resten af sin Nej, det er jo prinsesse. Nej, godt lide, du går i fladesko. Mener du prinsessen, eller mener du dronningen? Prinsessen. Hvis en ældste prinsesse, så er hun oppe i 70'erne. Det tror jeg, du tror på. Den gamle konge, han fik kun 4 børn. Han er impressive. How many follower now? 1,000 follow. Yeah. 1000 follower. Jeg tror, det betyder på det. Jeg tror, sangen betyder prinsesse. Hva? Jeg sang på til prinsesse. Ja. Du er noget andet sindssygt, eller hvad?
det var noget ret smule. Nej, du bare tænker på den vinde på den. De der 50 pladser, det er jo ondt. Hvis vi kunne se penge på det. Det er penge på det. Hvis jeg tager udstilling, hvor der bare er og så larmer det mere, så kan du ikke høre, hvad det laver ondt for mig. Ret billigt.
Fra Danmark? Ja. Hun overflyvede 5.000 kroner til mig, fordi de var på røven. Det har jeg fandme aldrig oplevet før. Den sejt, den gjorde det. Ved du hvad, så skal du ikke have, at du bliver fået fra en lobby. Ja, hun skal bare gå ud. Men vi laver da vel også noget for Ja, når for du arbejde. Ja, det er jo. Du kan ikke give. Nej, jeg har det godt. Det er det, jeg gør. Nej, det er godt. Det er godt at hej til. Ung nogen til mig? Ja. Ung nogen? Ja, Nej. Her er Olum. today YOLO football. Ja, 2 AM. England, England, Spain. you think England or Spain win? England, England, Spain. No Spain, I don't like English. You England is Spain. 10,000. Oh, no. Hvor kan alle varerne få lov? Hvad er lov? Vi lever for længe. Jeg har bare fået alle varerne i dag, og vi skal have lov til længere. Og vi kan. Det er det ikke godt. Nej, vi skal have lov. Jeg har en booking i Trehøje på 10 personer. Stop day market. Not the meal. Stop day market. Ja, now we come to Kamdøj. Kamdøj. Stop day market. Not Det er the det mest meal. korrupte sted. Ulækkert sted, vil du så. Er det her? Ja, men det er også det, de har det mest korrupte. Kamdøj. All the way in there. Det undrer mig stadig lidt, at det. Altså, vi bestiller bare det. Jamen altså, det undrer mig lidt, fordi nu er jeg jo kommet meget mange år, jeg har ikke, men jeg har jo spist mange gange før. Jeg er jo aldrig blevet sådan rigtig, rigtig syg, hvis du forstår, hvad jeg mener. Og når man tænker på de madbespisninger, Det er kun lidt så hypokonder, altså, du bliver. ja, når man tænker på madbespisninger sådan rent hygiejnemæssigt, det var aldrig gået derhjemme, men der er mere sygt derhjemme, end jeg har gjort her. Altså, jeg vågner en gang imellem, jeg vågner op midt om natten, jeg så skide. Hvad gør jeg sgu til det meste? Og så kører den direkte ud. Siger den. Tilbage til Grøs, så er der ikke noget med. Jeg har sgu aldrig, altså. Jeg har sgu aldrig haft det dårligt, at man siger, hold da kæft, der mad, vel? Og det er lige imponeret, når man tænker på, hvor vi spiser et nogle gange. Ikke? Altså, hold da kæft, det er Jeg havde det engang. Det er rigtig mange år siden. Der boede jeg, der var jeg på ferie nede, jeg tror jeg var 14 år gammel. Der var vi ude at spise, og vi hyggede os med nogle bajer og helt rundt. Så skulle jeg bare hjem på min værelse, jeg skulle skide. Og jeg så skide rigtig meget. Så er det var på toilet, og det blev bare ved med at skylle. Så tog jeg fjernsynet ind på hotelværelset. Jeg var inde på stuen i hotellet. Så er det ude på toilet. Så satte jeg fast. Og så havde jeg på toilet og blev fjernet sammen med den år. Det har jeg aldrig oplevet, jeg har haft en lang tur. Og efter dengang, der boede jeg engang i Valby. Der havde jeg bare for recommendations, for salat, så havde jeg sådan, jeg husker det små Coca-Cola ting, så havde jeg sådan lidt ude på toilettet. Fyldt op med bajer, Coca-Cola, slik og hele lortet, hvis jeg skulle sidde længe på toilettet. Så du flytter ud af det, hva'? Hvad? Hvor lang tid har du aldrig siddet på tømt til at blive køleskab nu? Jeg nød det. Pizzabakker det hele, så er du klar, ikke? Helt fedt. Noget ude, ikke? Ja, det var. Jeg håber ikke, at du vil snakke med det optag, så bliver det sjovt. You have a sound on that one? No. Please, no. No, no. Even don't know. Don't worry. Tæt ikke den, Even don't know. I didn't.
både kan lade. Men nu er vi så i 2000. Så hele bare, hvor det kom, hvor man ikke tog det med. Jeg har så et nyt firma. Hvilke alle de andre bare begynder at bruge også. Du laver ikke det andet. Du laver det ikke firma, der gør det. Hold nu. Det er det, der kender. De 8 år gamle. Ja, jeg er da ligeglad. Men krav kan de af. Ja, det er gået på det, sej. Ej, jeg skal ud. Nej, det er- Jeg skal ud. Jeg skal ud. Du ved godt, for det var ondt sagt, det er det er ikke så. Det er ikke så. Nej, så. Ej, jeg kunne godt åbne et eget delivery-firma. Jeg skal bare vide, hvor det kommer fra. Jeg kan ikke. Derude, hvor jeg bor, der er en kæmpe stor. Der er en kæmpe stor forretning, som leverer herfra. Jeg kunne sagtens sørge for, at de skulle levere til hele Norden. Men alt skal gå igennem chef. Alt skal være hans idé. Så jeg gider op. Jeg gider op. Jeg gider op. Domino. Okay. Jeg har også siddet og savnet, det skal jeg da videre. Det er godt, jeg har lavet. Ja. 1 minute. Vi ser 1 minute old time. Ja. Men don't tell on. Altså hver gang jeg sidder i en type, så skal jeg pisse af helvede til. What is that? Do that. When you,ไม่ใช่ครึ่งหยุด Hvad betyder det? Half of it. Half day off. MC sætter jo vel. Det var hurtigt, hun blev med. Det var godt, hvad? Correct. วันนี้แค่ไปซื้อของกับของทุกร้าน Correct. แล้วก็หยุด One back. ไม่หยุด2 วัน2 อาทิตย์แล้วนะเฮ้ย Det der, de gode steder, det ligger fandme safe. Der ligger også nogle gode varer. Jeg læste her, at 90% af alle, der sidder der, på de der barer der, ikke? Lige på det område, hvor din kæreste kommer og et eller andet godt. Er det passer, du siger? Det er meget stort område. Ja, men det er fordi, det skulle være de fattigste områder, det er de alle sammen kommer fra. Det er fordi, det ligger op til Laos, det ligger op til Kambodja. Du har Laos, den vej rundt. Så er du Kambodja. Og så ligger Isan, det ligger lige inde i midten. Nå? Isan? Ja. Mi Lao, Kambodja. Ja, Isan. Yeah, Maliot, Merkiel. Which one? Maliot. Hvad er det her? Ja, det er det, hun gerne vil bruge, ja. Det vil hun nok gerne. Det kommer så også faktisk op til det betale. Men du kommer ikke. Jeg kommer sgu ikke til at betale. Hvad? Jeg kommer sgu ikke til at betale. Du skal ikke til at skide, men jeg skulle være ligeglad. Her, da vi boede sammen vi boede ikke sammen. Tæt på, Bare enormt det. tæt på hinanden. Tæt på hinanden, du var både større, og du var Ja, når Michael snakker om det, okay, ja. kæft, men nu er du meget mindre og mere vildere. Ja, det skal vi ikke. Let's be whip. Åh, det er fedt nu. Spill the whip. Can you spill? Hey, Jenny, can you spill the whip? Let's be whip. Don't know. Du gjorde det samme, som jeg gjorde. She's stoked. What? What's it? Don't understand. Oh, I don't know what you said. I did not listen, baby. I'm sorry. You have to ask him again. I don't know. No, that's where I go shopping
so many bar. You will พี่จำได้ไหมนี่ที่นี่นะเมื่อก่อนมีบาร์เยอะนะ ควีนพาร์คพลาซ่าDet var sådan, jeg mødte min kone. Administrerede 3 af dem. Nej, 2. อ๋ออีเกียเอ็มเพียเนาะเอ็มเพียเอ็มเพียแบ็กอะเป็น Ja, nou even her. Even. เอาคูเมทูจะมีฮะคือเด็กเซมพารากอนซิตี้พารากอนเดอะเบสเฟสเอ็มเพีย Kæmpe. Der lugter sgu da ikke godt her med kloakken her. Hvad siger du? Der lugter kloakken her. Hvad sprog snakker du? Der lugter kloakken. Advance. Det lugter ikke godt. Marijuana. Det er marijuana med Jeg siger kloakken. Advance. Det er noget kuku. Lorteting. Kuku. Det er godt, vi snakker noget på, min mand. Lang tid. Ikke kørt sammen til sidst. Ja, you want to go. Hello. Men nu rundt nu. Kan du gå? Nej, det er fint nok.ครับฉันบอกกันหน่อยว่าดีเจ Jeg burde sige. Hvor ned. Hvor langt er det til? Ligger lige deroppe. Ja, hvor er det? 100 meter. Okay, skal vi gå? Skal vi gå? เราบ้านไหน Okay. Better. You want better? Better. Yeah. Take This side, this side. Kan ikke sætte. Ja.